Velkommen til UCTV direkte fra København. Mit navn er Bolette Splid. I dag sætter vi fokus på unges jagt på spænding. Og vi har fået fat i nogle klip af de nye trends. Vi har med os i dag live fra London Bruno Schneider, professor i trendforskning. Og nu skal vi se nogle klip af noget meget spændende trainsurfing. Undskyld mig, men det er meget farligt. Ja, og som I kan se her på billedet, det ser vi straks en unge mand, som er ved at trainsurfe. Hvad fanden? Nu skal det ikke zoome ud! Så kan man sgu da se, at den der vogn ikke er fra Bilka! Men hvad er det så, der er så fedt ved det her? Altså, at de rent faktisk gør noget, der er så farligt? Du er i London, for fanden. Filmer vi? Ja, vi klipper det. Jeg ved ikke, hvad du mener med fedt. Da jeg var barn, det var der sådan noget, jeg fik på en mad. En dejlig fedt mad. Gamle dage. Det får man slet ikke der. Nå, men lad os nu komme til sagen. Jeg har været inde og googlet det. Og så har jeg så fundet ud af, at det er så fedt med det. Det er farten, det er spændingen, især den billige ballast. Det er det, de unge mennesker vil have. Og det er fordi, de har kigget på YouTube, så blev de fanget af det. Det er så fedt med det. Det er jo farten. Vind i hårdt, det er også godt. Selvfølgelig kan man sige, at det er jo lidt trist, hvis man er skaldet. Men så må man jo tage på ryg på. Så kan man føle, hvordan det er at trainsurfe. Så man kan se, her i Jylland har de misforstået det. Og laver nogle helt andre former for surfing. Hvor farligt er det egentlig at trainsurfe? Kan man dø af det her? Det kan ske det. Hvis man ikke kender togtiderne, så kan man falde ned og brække benet ved jernbanestoppestedet der. Ja, det kalder vi det jo. Da jeg var barn, så var det ikke noget, vi skulle ned på togstationen. Det var bare et tog, der kom kørende, og så må vi hoppe på, hvis vi skulle nå det. Ja. Men det var jo også mange år siden. Ja, men sagt, hvad kunne det være ske, hvis du nu havde glemt at tjekke? Altså, jeg tænkte, hvis du tager det i 1950'erne med at trainsurfe, og så du ikke har opdaget, at du blev bygget en bro, så ville de ikke være særlig smart. Så du skulle slå dit hoved lidt, og så blev du tømmermænd, ligesom dengang jeg var ung og var ude at drikke mange dåsebajer. Eller det hed det jo så ikke dengang. Dengang, der hed det flasker, skænk. Vi tylte, og vi blev særmfulde. Det var fjernet sjovt. Nu skal stadig engang noget sammen med en, det hed Maren Malkeko. Hun er... jeg ved godt. Nå, tilbage emnet. Okay. Ja. Men, hun var sgu dejlig. Hun var nok 4 patter. Utroligt nok. Kom lige til at tænke på, om det kan være en ko. Ja. Og med det i mente,
Så går vi lige videre. Professor Bruno Schneider, hvad er det for en aldersgruppe, der gør det her? Unge mennesker, som sidder og kigger på YouTube, er helt sikkert, der får sådan en idé. Jeg har set, at i Københavnstrup, der kører de nemlig temmelig stærkt på togene. Problemet er jo så bare, at når de efterligner de Esbjerg, så deres internetforbindelse, når de tænker på, når de sidder og kigger på video på YouTube, den er så langsom, at det ser ud til, at togene holder stille, som de så også kan se på videoen. Hvad er det for en type unge mennesker, der er så kukuk? Men med takten, mennesker kan faktisk også være ældre, når de har gang i at trainsurfe. Selv min søn med takten på 47 trainsurfer tit. Han aner bare ikke, hvor farligt det er. Tidligere i dag, der var jeg ude og... Ja, og så må I se, så er vi nu gået over på mit private kontor, fordi jeg skulle lige vise jer de klip der. Ja, og så har jeg jo googlet mig frem til det her. Jeg kunne se. Jeg har lige fået en mail, kan I se. Ja. Ja, det er for Danny Madsen. Spændende. Jeg synes se, hvad han byder på. Ja, et link der. Jeg prøver lige at kigge, hvad det er. Hvad er det? Det ligner da min gamle kone. Hvad hedder linket? Danny.com. Ja, vi har den. Det ligner min gamle kone, Helga. Hun Rodenstram. Og hun er lidt tysker, men hun er dejlig. Dejlig. Vi kaldte hende Dusken, når hun ikke hørte det. Og det var lidt sjovt, når vi så havde i byen og festede så. Har du Dusken? Ja, det var tiger. Det gav vi en unge der. Så må jeg jo google mig frem til resten. Trainsurfing. Ja, det går ikke så hurtigt. Kommer 10 går i dag. Kommer jeg også en dag i morgen? Nu er jeg lige den hurtigste på computer. Jeg har kun haft computer i 18 år. Så det er det, ja. Nå, ja, det kan være, det går lidt bedre, når jeg skifter en horn. Ja, men sandt, Nico. Jeg kommer helt til at tænke på den gang. Jeg var barn. Det var slet ikke computer, som ville skrive det hele med blæk og pen. Det tog lang tid, og det var ikke så nemt at beskrive. Men de her moderne tingere, det er meget nemmere. Men de interview, det skulle handle om jeg var trainsurfing. Men det var ikke det, vi går, da jeg var barn. Nej. Det var ude at sejle. Det var meget hyggeligt. Ude at sejle i flere dage med min far, hvor vi fangede fisk. Store torsk. Ja, lad os gå på gang. Ja, men tak. Hør det fornød. Velkommen til UC TV. Mit navn er Bolette Smid. Med mig i dag har jeg en trainsurfer, som i dags anledning ønsker at være anonym. Så derfor kalder vi ham Mads. Hej Mads. Hej. Hvordan er det at trainsurfe? Det er sindssygt, det siger du. Det er fuldstændig sindssygt, det er. Det er fucking lol, det er sejt. Tænker du ikke over faren ved at trainsurfe? Jo, faren, jeg tænker du ikke, men far, det er noget, jeg kigger i øjnene. Hver dag. Vi tænker selvfølgelig over det, men det er jo det, der gør det sejt. Det er det, der gør det smart. Det er noget lidt. Ja, det kan du ikke. Ja, hvad? Et lydtog? Sindssygt! Jeg kan... Få det gav mig væk! Nu til et nyt fænomen i Esbjerg. De unge går ind for happy slapping. Og øjeblik, jeg får lige info i mine øresnegl lige nu. For at vide, at vi har en reporter til stede, hvor at der lige er sket et tilfælde af happy slapping. Så vi vender direkte over til min reporter. Hvad er der så